så er han der. Jo, du har ret. Jeg vil også hellere komme i sving med vores pligter. Har I fået toilettet? Ha' let nok, men woo! I morgen slupper du katten. Nu beder jeg dig så for sidste gang. Vil du ikke... han prøver jo bare at hygge sig lidt. Jeg dapper lige på tynden. Kan man ikke prøve den slags i et bur? Det kunne være rart, men børnebur er sjovt nok ret stødende for nogen. Ja. Okay, inden i hvert ondt barn er der et godt barn, der prøver at komme ud. Vi skal bare hjælpe ham lidt. Ja. Nu skal jeg lege igen. YouTube Peter på en lille jorden lege. Jeg proppede 7 ruller toiletpapir ned i kummen og skyllede ud. Nej, mine rør kan ikke holde til det tryk. Hun sprænger jo! Hun sprænger jo! Ja. Ja, nu vil jeg bestemme, og så har jeg ændret lidt på nogle ting. Jeg har nærmest fået nogle nye elever. Elever? Er det det, du kalder dem? Jo, Vigbælte, du står på min plads. Det hedder Jerry-zonen, så der er ikke Jerry. Vi tager det.